Her ses et eksempel på almindelig trappetræning, hvor det blandt andet fremgår, at der er nogle sikkerhedsproblemer ved almindelig trappetræning. Blandt andet ses det, at hjælperen har svært ved at hjælpe, eksempelvis når brugeren kommer for højt op på trappen. Derudover er almindelig trappetræning måske heller ikke det sjoveste for børn. Derfor præsenterer vi Build a Stair. Fundamentet til denne idé fremstår ved en sekskantet søjle, der gør det muligt at udføre cirkulær trappetræning. Udover søjlens æstetiske udseende indeholder søjlen gelænderlignende håndtag, som øger sikkerheden for brugeren. Disse agerer i flere niveauer, hvilket gør det muligt at udføre cirkulær trappetræning i flere højder. Nederst på søjlen er det muligt at tilkoble sekskantede kassetrin. Disse sekskantede kassetrin udgør selve trappen. For at øge mobiliteten er der på den yderste del af kassetrinene monteret hjul, som gør det let at flytte rundt på kassetrinene. Det er muligt for brugeren selv at regulere kassetrinenes højde. Dette sker ved at indføre et vedlagt håndtag, som kan justere kassetrinenes indbyggede sakselift. At kassetrinene er separate giver kunden muligheden for selv at vælge, hvor mange trin denne vil købe. Derudover bliver det også muligt for brugeren at forme sin egen bane og ydermere regulere de forskellige trins højder. Dermed udgør den cirkulære trappetræning en løsning, der gør trappetræning mere sikker, da det er muligt for hjælperen at hjælpe brugeren under hele trappetræningsforløbet, da brugeren aldrig når en højde eller kommer ud for en rækkevidde, hvor hjælperen ikke kan hjælpe. Udover sikkerhed er nøgleord for Build a Stair også fleksibilitet, prisbestemmelse, mobilitet, og så er den bare sjovere end en almindelig trappe. Som en ekstra tilføjelse kan der også tilkøbes forskellige slags tekstile overflader til kassetrinene, og det er bare dejligt. Yay!